Nå, nu skal vi en tur rundt i slikbutikken. Er I med på den? Ja. Og rundt i slikbutikken er der alt muligt slik. Der er slikkepenge, der er vingummibamser, der er mit yndlingsslik, P-tær. Men der er også candyfloss. Og candyflossen, der ligger man så ned på ryggen. Og så kan man lige, candyflossen, det laver man jo i sådan en stor skål her. Så nu bliver man lige til en candyfloss her. Så tager man fat her, så ser man, at man kan snurre rundt her. Og det kan være, man kan snurre hurtigere, hurtigere, hurtigere. Man kan også tage fat i benet herinde. Er du med? Tag fat i benet her og snurre rundt. Og hurtigere, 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 hurtigere. Nå. Og så var der p-tærten. Der står man over for hinanden her. Som sådan en p-tærte på højkant. Og når der så bliver sagt nu, så skal man hurtigt ned på maven, ligesom p-tærte, der vælter. Og op igen. Og ned, og op. Sådan der. Og op. Og ned. Og op. Og ned. Og op. Og så er der vingummibamsen. Og vingummibamsen, den hopper fra side til side. Så der prøver vi lige at stå og hoppe fra side til side. Og det kan også være, den hoppede frem og tilbage. Og tilbage. Flødebollen, det er den her. Så godt. Hvis man slår for hårdt, så kan den godt komme på fingrene, ikke? Vi skal prøve at se, om vi kan slå bolden, eller flødebollen over til hinanden. Oj, og så kan du slå den over til mig, William. Tyggegummi-automaten. Der skal vi først være tyggegummi-kuglen, som kommer igennem i automaten. Det gør vi på den måde, at man sidder ned sådan her, som forældre. Og barnet sidder her foran. Så kan man bare læne sig op her. Og så kræver det lige lidt mod, far og mor. Vi får op her. Og så skal vi have fat om hoften på barnet. Og så kommer man igennem tyggegummi-automaten. Når vi nu har været igennem tyggegummi-maskinen selv, så er alle tyggegummi-kuglerne kommet ud på gulvet inde i slikbutikken. Og de hopper rundt. Og så skal vi jo lige have styr på dem. Ja, det kunne være lidt sjovt at slå til dem med de her bat. Så når de nu hopper her, så slår man til dem alt, hvad man kan. Så tykker vi kuglerne. De hopper rundt i hele tiden. Er I med på den? Ja. Yes. Og slikkepindene, der har vi den her nede ved fødderne. Og så er man lige en slikkepinde her. Så man sparker bolden over, stopper bolden, og hver gang man har sparket bolden, så drejer man lige rundt om sig selv et par gange, ligesom en slikkepinde.